Det første, vi skal gøre, er at sætte maskinen op. Vi skal for eksempel fortælle maskinen, hvilke læsere og hvilket tryk, den skal køre på. Dette gøres normalt kun én gang, når vi køber maskinen, eller når vi ændrer på hardware i maskinen og kaldes baseline-opsætning. Baseline-opsætningen giver os de standardparametre, som instrumentet skal bruge for at fortolke data i prøven, og bliver brugt til at kontrollere maskinen fortløbende. Ved hver kalibrering bliver data holdt op imod baseline. Det sker typisk én gang om ugen. Kalibreringen indeholder blandt andet måling af linearitet, detektoreffektivitet, optisk baggrund og elektronisk støj. Vi bruger det også til at bestemme fluorescensintensiteten for hver parameter, så vi får maksimal opløsning. Vi undersøger stabilitet af instrumentet hver gang vi bruger det, for at sikre os, at baseline-indstillingerne er bibeholdt. For eksempel justerer vi PMT-spændingerne for hver parameter. Den sidste procedure, vi laver, før vi måler vores prøver, er at lave justeringer, der er specifikke for den prøve, vi ønsker at analysere. Dette inkluderer at vælge relevante parametre, justere PMT-spændinger og sætte kompensationen. Disse værdier kan variere fra eksperiment til eksperiment. FACS står for fluorescensaktiveret cellesortering. Sorteringsdelen adskiller FACS fra almindelig flowcytometri. Sortering sker ved at lade den væske, cellerne er i, lige før væsken bliver til dråber, og disse passeres igennem et elektrisk felt, som sorterer cellerne i individuelle rør.